Hvad er det her for noget? Hvad? Så træk dig at være et menneske. Hvorfor har jeg en magnum? Lad da di, lad da dum, lad da di, lad da da. Lad da di! Hvem er november? Nej, det skal være december. Jeg gider ikke gå en måned tilbage. Nej, det er december. Seems legit. Wow. Jeg tvivler lidt. Nej, du må ikke skyde Charlie. Jeg er vindueskigger! Hvorfor er der ikke nogen vinduer, jeg kan kigge ind af? Min mus lige gået stykker, og nu kan jeg kun dreje et kigge op og ned. Wow. Bedste mus nogensinde. Jeg er blandet. Hvad? Jeg er blandet. Jeg skyder dig, hvis han ikke er trader. Jeg er bange. Hvorfor kan jeg se, at der er en mærkelig fodspor? Nå ja, okay, du er trader. Ja, du er løgner. Nej, jeg kan gå til Tobias, men han der er rum med en gun. Jeg har sgu da ikke nogen gun. Det var mig. Tobias, lad lige afsløre dig selv. Hej det. Ja, jeg synes Tobias. Ja, fordi møder er et vis, der kan se fodspor. Er det det? Ja. PIS! Det er træls. Jeg er blandt. Jeg er blandt. Sebastian. Sebastian. Hallo, jeg har kniv i nakken. Det er stygt, og en kniv står ned i nakken. Sebastian. Sebastian, vi kan snakke om det. Nej, hvorfor kalder Sebastian det Asbjørn? Du har vel kun kig på mig. Der ligger en kniv i mig. Jeg ligger lige herhen på døren. Nej, der er kniv i mig. Jeg fik et chok. Gjorde du? At det kommer en måned løbende med en kniv. Ja, og jeg skyder dig i hovedet, men du kører ikke. Jeg er blandt. Jeg er blandt. Jeg er blandt. Tobias, prøv at vende om. Hvor? Længere på. Gå tilbage. Den vej. Den vej. Nej. Den vej. Nej. Den vej. Gå ind i det andet rum igen. Herhen. Nej, ind i det andet rum. Nå. Ja, det der. Det der. Kig til højre. Jeg er blandt. Hallo? Kan vi ikke snakke om det? Kan vi ikke snakke om det? Nå, tilbage for noget. Hvor er min kniv? Der, kom her. Hush! Kæft, du ringer. Kasper. Det var du fandme ringe til det der. Jeg kan se, hvilken skygge du får, men jeg kan ikke se, hvilken model han får. Døj nu for... min kniv. Hvad blev du af? Jeg kan ikke ramme dig. Hvad så er? Kæft, du ringe! Tobias, har du
Nå, løb hurtigt så. Jeg dræbte ham. Prøv at se, jeg bløder på muren. Jeg bløder på muren, men han døde ikke. Dø nu. Dø dig. Dø dig. Dø dig. Dø dig. Død din vej. Eller hvad sker der for det der? Dø nu! Hov, min kniv. Prøv at se, jeg ramte ham igen. Jeg kom på med. Dø så! Åh, tak for det. Hallo. Jeg skulle ham 2 gange, men han døde ikke. Hallo, der er ikke noget mere skræmmende. Hallo, hvad sker der for? Jeg skulle ham 2 gange, men han døde ikke. Der er ikke noget mere skræmmende, at man kan se en mund på begyndelsen med en kniv i hånden. Der er ikke noget mere skræmmende end mig som mørder. Hallo, hvad fanden sker der lige for? Jeg ramte dig 2 gange, der blev døde. Hvem er det, der har den her gun? Ah! Hvorfor blev jeg skudt efter? Snedmand, rød mig! Ah! Åh, det er Delta! Det er Delta! Det er lille Delta! Det er lille Delta! Det er lille... Hallo, Tobias. Mm? Asbjørn, han går i så meget panik, at han løber ind i en dør. Nej, jeg stak ham. Ja. Ja, det passer altså meget perfekt, fordi der hvor han løber ind i væggen, så dør han, så kommer der blod på væggen. Hold. Tobias, du må ikke kæmpe med at se til svoren. Nej, nej! Ah! Er der en kniv? Nope. Jeg skal ikke ramme med den pistol der. Nej, så spurgte jeg med den igen. Fuck, hvor nederen. Godt tager den. Er det det? Er du slut? Prøv du spurgte med pistol igen. Men jeg kan bare finde ud af at ramme nogen med den. La da di, la da da. Ah! Hold! Okay, hallo, det er Yankee! Det er Yankee! Hvem er Yankee? Nej, jeg er Yankee! Nej! Okay. Det er tøsen. Jeg er Golf. Jeg er Golf. Har Yankee. Har Yankee. Hey, hey, hey. Skid i hjertet på den lille! Hvem var det, der kom til at skyde af jer to? Jeg tror ikke, jeg var nogen af os. Okay, så kommer jeg med ud til at skyde ham der og den anden der, og så samler tagen og mit våben over. Migon. Jeg er faret vild. Okay, Hjælp, jeg er faret vild. Hvad gør jeg? Hey. Ja, prøv at, det er Tobias, der er på der mig, og Mads, vi har begge to haft det her våben her. Hvad? Kom her. Shoo. Hallo, jeg ramte dig igen, og du døde ikke. Hvad sker der? Der er fucking blod på muren, men du døde ikke af det. Er det et problem? Asbjørn, det dør nu. Njo, og teamback.